god søndag formiddag og rigtig, rigtig hjertelig velkommen her til gudstjeneste i Odense Vineyard. Tak til jer, som er kommet. Og jubi, giv os alle en hånd. Juhu! Fedt, vi trodsede regnen, vi kom herhen. Ej, hvor er det dejligt. Vi har glædet os til bare at skulle være sammen om at være sammen med Gud og være sammen med hinanden. Så vi glæder os rigtig meget til en gudstjeneste, hvor vi både skal synge lovsangen og vende vores blik imod Gud. Så er der fantastisk program for børnene igen i dag. Yes, og vi skal dele nadver sammen, så skal vi høre en tale af Benjamin. Og efter gudstjenesten, så har vi dejlig frokost, så bliv endelig hængende til dejlig frokost. Og hvis du er ny her i dag, hvis du ikke lige er vant til at komme her, så vil jeg bare sige ekstra særlig velkommen til dig. Hvor er det fantastisk, du har lyst til at komme og være med her i Odense Vineyard. Vi håber, at vi kommer til at byde dig rigtig hjertelig velkommen. Det vil vi i hvert fald gøre vores allerbedste for. Og kort fortalt, så skal jeg bare lige sige, at jeg hedder Christa, og jeg er med i den frivillige stab her i Odense Vineyard, hvor jeg blandt andet laver aktiviteter omkring bøn. Og så er jeg også barselsvikar for administratoren Elisa. Så ved I lige, hvem det er, der står og holder mikrofonen her, indtil at Benjamin han skal på. Men her de første 20-25 minutter, der skal vi bare synge lovsangen til Gud. Og den allerførste sang, den er ekstra sjov og spændende, hvis man er barn, hvis man godt kan lide at bevæge sig, eller hvis man bare synes, det er sjovt at se nogle andre mennesker bevæge sig, fordi der kommer i hvert fald nogen op og viser, hvordan vi kan lave nogle fakta. Så jeg ved ikke, om I har lyst til at være med til lige at stå op og bede sammen for gudstjenesten, hvis du har mulighed for det. Tak. Kære Gud, vi takker dig, fordi at, du har kaldet os til at være sammen her for at vende vores blik imod dig. Til at løfte dit navn op. Og vi takker dig også så meget, fordi du ser hver enkelt af os. Tak, fordi du er en personlig Gud, som ønsker en personlig relation med hver af os. Så uanset hvor vi er i dag, uanset hvad vi kommer med, så vil vi prise dig for, at du ser os sådan, som vi er. Og så ser vi dig, og så løfter vi dig op. Det takker vi dig for, Fader. Amen. Take it away.
You are good. You're good.
So when I lock eyes with you, I see my reflection. When I lock eyes with you, I feel your affection. I love to get lost in you, 'cause you're my obsession. When I lock eyes with you, so in love.
so in love. Come here.
Helligånd, vi takker dig, fordi at du er her, og du møder os. Og du møder os, uanset hvor vi er henne, og du møder os også alle mulige andre steder. Tak, fordi vi altid bare kan række ud til dig, og bare sige, kom Helligånd, fyld mig igen. Fyld mig med din fred. Fyld mig med din glæde. Ja, det takker vi dig så meget for. Amen. Og vi skal til at dele nadver sammen. Her i Odense Vineyard, der deler vi nadver sammen hver søndag. Så du skal bare vide, at du er så hjertelig velkommen til at være med til at deltage i nadveren, uanset om du er gæst, eller om du ikke har måske har prøvet at tage imod nadver før, så er du i hvert fald meget hjertelig velkommen. Og her, da jeg sådan lige forberedte mig på på dagens nadvertekst, eller sådan, hvad skulle vi lige reflektere over i dag, så dukkede der et sådan mentalt billede op inde i mit hoved. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der prøver nogle gange at få sådan nogle mentale billeder. Det kan se lidt forskelligt ud. Men i torsdags, der havde vi sommerafslutning ude i vores fællesskab ude i Vollsmose, som hedder Vineyard Vollsmose, hvor vi også tog os rigtig god tid til at bede og søge Gud sammen. Og der fik jeg bare sådan et billede af, at Jesus han sagde, at vi havde sat sådan en kors op på væggen af papir, så man kunne tegne på det og sådan noget. Og så oplevede jeg bare, at Jesus han sådan sagde, kom til mig med alle jeres byrder, sådan virkelig, han vil bare gerne have dem. Altså sådan, hvis man forestiller sådan lidt en karikatur, der bare sådan, bare giv mig dem, bare giv mig dem. Og det synes jeg et eller andet sted var sådan lidt fantastisk og ret fedt, fordi han er sådan, jamen jeg vil bare gerne have alt det, I går og slæber rundt på, det vil jeg faktisk bare gerne tage på mig, sådan så at I kan leve i mere frihed, i mere fred, sådan så I kan leve det liv ud, som jeg har til jer. Det er jo noget af det, som vi sådan tager imod også i nadveren, fordi når vi tager imod Jesus, når vi mindes og reflekterer over den han er og det han har gjort for os, at han tog alle byrderne på sig, da han hang på korset. Det er ham, der har taget alle verdens synder på sig. Han har taget alt. Han har taget selv døden på sig på korset for os. Der er ikke noget menneske, der kunne gøre det. Det er kun Jesus, der kan det og kunne gøre det, og han har gjort det allerede. Fordi da han opstod på den tredje dag, jamen, så var døden overvundet. Og så kan det godt være, at vi står og tænker, men jeg kæmper stadigvæk med byrderne, og ja, det er en del af den her verden, det er en del af det, vi er i. Men Jesus, han siger, kom og giv mig så meget af det, du overhovedet kan overskue at give mig. Og så vil du opleve, at jeg vil give dig hvile. Jeg vil give dig mit åg på mig, på dig. Eller sådan så, at du kan gå sammen med mig. Du kan gå sammen med mig, og så hjælper jeg dig. Ja. Og det er blandt andet også det, man kan læse i Matthæus 11:28, og det vil jeg bare lige læse, før jeg læser den officielle nadvertekst. Men i 11:28, og den kommer ikke op på slidet her, men der siger Jesus, kom til mig, alle I, som slider jer trætte og er tynget ned af byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag imod det åg, som jeg lægger på jer, og I tager ved lære af mig, for jeg er ydmyg og selvopoffrende.
så vil I finde ro i sjælen. Mit åg vil hjælpe jer, og min byrde vil føles let. Ja, og så springer vi lidt videre hen i Matthæus 25. Skal vi lige finde det her? Jeg havde lavet en undskyld. Det er ikke sådan, at man bliver så begejstret for Bibelen, vel? Her i Matthæus 26, hvor Jesus indstifter den første nadver. Under måltidet tog Jesus et brød, takkede Gud, brækkede det i stykker og delte det ud til disciplene i det, han sagde. Tag imod dette brød og spis det, det er mit legeme. Så tog han et bæger med vin, takkede Gud og sendte det rundt og sagde til dem, drik alle heraf, for det er mit blod, som besegler den nye pagt og som udgødes for mange, for at de kan få tilgivelse for deres synder. Så Jesus, vi vil bare løfte vores blik imod dig, og vi vil takke dig for den, du er, fordi at du har gjort det, som var umuligt for mennesker, men muligt for dig, at tage imod alle vores byrder og døden selv på korset. Og tak fordi, at du fylder os med den kraft, og du giver os af din kærlighed, og du lover os, at du går sammen med os alle dage ind til verdens ende, og indtil at vi har det evige liv sammen med dig. Så det vil vi prise dig for. Amen. Og velkommen til nadver. Man går op her igennem den her række, og så får du lagt et glutenfrit og laktosefrit stykke knækbrød i din hånd, og så er der mulighed for at vælge mellem saft og vin. Så velkommen. Bye.
shall return in robes of white. The blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints, my gaze transfixed on Jesus' face. Shall return in robes of white. The blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints, my gaze transfixed on Jesus' face. Oh, tak til lovsangsbandet her også for at lede os så dejligt i lovsangen. Tusind tak. Og ja, vi giver dem lige en hånd. Vi er begyndt at klappe meget, og det er fantastisk. Yes, nemlig. Ja, lige præcis. Og endnu en gang bare rigtig hjertelig velkommen, hvis du har snedet dig ind i her under lovsangen. Så skudde jeg lige, der måske et par croissanter tilbage derovre, så endelig tage for jer her under pausen. Og vi er bare her i gang med en fantastisk gudstjeneste, og nu skal vi høre, hvad Kit skal lave, så skal vi ikke lige give Trine en hånd? Yes, sådan der. I dag der skal vi have snakke om den lignelse i Bibelen, jeg har personligt allersværest ved at komme til rette med. Det er nemlig lignelsen om daglejerne. Er der andre end mig, der har det sådan lidt? Det er snyd, det der! Og det skal vi snakke om i dag, den der følelse af, at det er snyd. Og hvad betyder det der med, at alle får samme løn? Hvad er det for noget? Og det skal vi gøre med forhindringsbane og balloner og helium og alt muligt fantastisk. Okay, fedt. Det lyder ret sjovt. Vi klapper lige med på jinglen, og alle børn mellem 3 til 12 år, følg med Carmen og Trine, som skal være fantastisk. Dejligt. Dejligt at få varmet håndfladerne op, er det ikke det? Jo. Og vi skal også bare fortsætte herinde, her i Odense Vineyard, så elsker vi jo Jesus, sjovt nok. Og nogen kan måske sige, det var da egentlig mærkeligt. Men det er fordi, at vi elsker simpelthen alt det, som Jesus han gør, alt det han er. Og vi er på en rejse sammen, hvor det er, at vi bare øver os i at følge efter ham, og være sammen med ham, og være sammen med hinanden omkring det. Så her om søndagen, der fortæller vi også tit Jesus historier, som handler om, jamen, hvad er det, at vi oplever, at Jesus han gør i vores egen liv, i vores omgivelsesliv og rundt omkring? Så i dag, der skal vi faktisk høre fra Rita, som vil fortælle os en Jesus-historie. Skal vi ikke også lige give hende en hånd? Tak, Rita, fordi du har lyst til at komme og dele. Du får den her. Ja. Hej alle sammen, så mit navn er Rita, og jeg er gift med Philip fra Grækenland. Jeg er dansker. Men jeg kom til at kende Jesus i 1971. Jeg boede på Christiania i København. Jeg tog stoffer, og jeg troede bestemt ikke på Gud. Så mødte jeg nogle missionærer fra USA, og de vidnede til mig, de talte til mig om Jesus og så videre. Og jeg sagde, men altså, det tror jeg ikke. Så sagde de, men altså, hvis hvad der står i Bibelen, hvis det er sandt, hvis du så beder, så får du liv, evigt liv. Men hvis det ikke er sandt, hvad har du så tabt? Så bad jeg, så udfordrede jeg Jesus. Jeg sagde, Jesus, hvis du virkelig er, så kom og vis mig det. Og det gjorde han helt uden tvivl.
Og ja, jeg kan jo sige mere om mit vidnesbyrd, fordi jeg var på rehab, men efter jeg tog imod Jesus, der var jeg bare sat fri. Sådan der. Mirakuløst. Men så senere så udfordrede han også mig. Og det var om at ikke bare høre hans ord, men gøre hans ord. Så Philip og jeg, vi har mange mil af mirakler, som man kan sige. Vi har været i cirka 15 lande mere eller mere, hvor vi var og forkyndte evangeliet. Men der er 195 i hele verden, til mit vidne. Så der er lang vej at gå endnu. Og det er derfor, det er vidunderligt, at vi er del af en krop. Fordi vi kan ikke selv gøre det. Men så lærte jeg trods alt, at det drejede sig ikke om, hvad jeg kunne gøre for Herren, men om mig at blive bevidst om, hvad han har gjort for mig, og hvad han gennem min frelse har givet mig. Og at hvad han virkelig ville, var, at jeg skulle udvikle mit forhold til ham. Og det gjorde jeg så, selvfølgelig, det gør vi ved at komme til at kende ordet, ved at prise og takke ham osv., men også gennem bøn. Og jeg vil gerne sige, at jeg synes, det er et fantastisk projekt, vi har haft her i Vineyard, hvor vi har sat et bederum op. For mig der er det ligesom et springbræt, hvor vi er inviteret, hvis vi tør, at gå på det springbræt, og så bare hoppe af og dykke rigtig dybt. Fordi det kan man gøre i bøn. Men der var en gang, hvis du ville have sagt til mig, har du lyst til at komme og bede en time? Jeg ville, en time. Jeg plejede engang at bede, og jeg ville lave en liste over alt, hvad jeg skulle bede, og så bad så jeg på uret, og så var der 5 minutter. Ja. 5 minutter var gået. Ja. Så vidste jeg ikke engang, om jeg nogle gange fik svar på de ting. Men så har jeg lært over tiden, der jeg så lært nogle ting angående det at bede. Og en af de ting, jeg har lært, at der er en forkert måde at bede på, og en rigtig måde at bede på. For eksempel, vi bør kende hans ord, når vi beder. Vi bør forberede vores hjerter. Fordi for eksempel, hvis vi beder, hvis det er din vilje. Hvis ordet tydeligt har vist os, hvad hans vilje er. Hvis jeg så beder, hvis det er din vilje, så er det ikke en bøn i tro, så er det en bøn i tvivl. Så det var jeg nødt til at lære ordet, lære, hvad er hans vilje egentlig? Og det hjalp mig en hel del. Og så en anden ting, du ved, når du beder, nogle gange så kan det være svært at formulere i ord, hvad det er på dit hjerte. Og det kan også være svært at bede for den rigtige løsning, fordi, for mit eget vedkommende, jeg ved ikke rigtig, hvad er den bedste løsning. Men så det, at når vi tager imod Helligånden, at vi så får gaven af tunger, det har hjulpet mig en hel del. At bede i tunger. Der er to, du ved, tunger for to formål. En, hvor vi kan gøre det i kirken, hvis vi også kan give en interpretation, oversættelse af, hvad det er. Men ellers vores personlige sprog. Og nu bliver jeg ikke bange, hvis der er nogen, der beder mig om at bede en time. Fordi jeg har også lært, at det drejer sig ikke om min indkøbsliste. Det drejer sig om, at jeg virkelig tilbeder ham og takker ham for alt, hvad han har gjort. Så jeg vil bare sige mange tak for det bederum. Jeg synes, det er en fantastisk initiativ. Men hvis vi ikke benytter det for det formål, der er ment med det, så kan vi gå glip af en fantastisk oplevelse. Så mange tak. Tak, Rita. Tusind tak. Og tusind tak, Rita, for at dele ud af det, du har oplevet i dit liv. Og jeg ved, at Philip og Rita de laver også løbende bibelstudie. Og hvis man også bare er nysgerrig på at høre mere om, hvad I har oplevet igennem jeres liv, hvad Gud har gjort for jer, hvad Gud har gjort igennem jer, og også måske hvis man tænker, jamen jeg vil faktisk gerne vide noget mere om Bibelen, og jeg vil gerne vide noget mere om at bede os, jamen så ræk blandt andet ud til Rita og Philip eller andre, fordi det er bare noget, som bare giver så meget livskraft og så meget glæde. Så tak for det, Rita, at dele det. Og så skal vi bare lige høre lidt kort om, hvad der sker her i Vineyard, og så holder vi en pause bagefter. Og det er sådan, at hvis du er ny her i dag, så har vi en gave til dig. Vi vil rigtig gerne forære dig det nye testamente i form af en Word-bibel, og den ligger hernede på bordet, så endelig tag sådan en med.
Så er det sådan, at Odense Vineyard, jamen, vi elsker jo at være sammen, og vi elsker at være på en rejse sammen omkring det her med at tro. Og uanset hvor du er henne i det, så vil vi egentlig bare invitere dig til at overveje, hvis du ikke er medlem her, men hvis du tænker, jamen jeg kan egentlig virkelig godt lide at være her, jamen så tænk over, om det var noget for dig at melde dig ind. Der ligger noget mere information hernede på bordet, og så ligger der også nogle flyers her rundt omkring. Og fordi jeg som ikke allerede bruger vores app, så vil jeg da i hvert fald anbefale at bruge den her Church Center-app. Der kan du følge med i, hvad der sker i kirkens kalender. Vi har også nogle gange nogle grupper, hvor vi deler erfaringer, blandt andet omkring faste og bøn eller andre ting, der rører sig. Ja. Og så er I nok begyndt at ligesom mærke, at sommerferien begynder ligesom at sætte ind. Og det er jo bare fantastisk. Og om cirka 2 uger, så starter vores Vineyard sommercamp for hele Vineyard Danmark, der kommer fra alle Vineyard-kirkerne og rundt omkring fra hele Danmark. Det bliver en lejr, hvor vi samles over i Kolding, og hvis du ikke har meldt dig til, så skal jeg bare fortælle, at tilmeldingen er stadigvæk åben. Der er mulighed for at sove i camping, og måske er der også stadigvæk mulighed for at sove på sovesal. Det bliver en fantastisk uge, hvor vi bare er sammen, alle aldersgrupper, og der er det her, det er ligesom at have gudstjeneste og søndag 7 dage på en uge, plus der er en masse andre sjove aktiviteter. Og så skal jeg lige minde om, at hvis du har meldt dig til, og du ikke har meldt dig til at få morgenmad eller aftensmad endnu, så er det altså sidste dag i dag, at du kan melde dig på og være med på aftensmaden og morgenmaden. Det vil jeg bare sige. Under alle omstændigheder, tilmelding er på det her link heroppe, og den er også ude på infotavlen. Og hvis du har nogle spørgsmål omkring det, så kom endelig lige og snak med mig eller for eksempel Benjamin her bagefter. Så er det sådan, sommerferien nærmer sig også i Odense Vineyard, og den sidste rigtige gudstjeneste, vi har før sommeren, det er på næste søndag. Og så hen over sommerferien, der har vi noget sommerhygge, så hold øje med vores Facebook og Facebook-gruppen, fordi der vil være noget forskelligt her om søndagen, undtagen den 14. juli, hvor vi alle sammen, eller de fleste, er på sommercamp i Kolding. Så starter vi op igen den 11. august, så sæt det endelig i kalenderen, så vi kan mødes her, og ellers hen over sommerferien, hold øje med Facebook og kom om søndagen, for der kommer også til at være hygge og social samvær her i kirken. Yep. Så senere på efteråret, der har vi også plads til både social samvær og masser af sjov og ballade, og det bliver, når Odense Vineyard her, vi skal på kirkeweekend sammen. Det bliver det samme sted, som vi holder sommercamp, et fantastisk sted over i Kolding, og masser af plads, og det bliver igen bare en weekend fyldt med underholdning, samvær og også tid til at fordybe sig i at være sammen med Gud. Og det er altid sådan noget, hvor det er, at når man kommer hjem fra sådan en sådan kirkeweekend, så har man bare ligesom fået et boost, og man har også fået en oplevelse af, at man nok lærer nogle andre mennesker lidt bedre at kende. Så en kæmpe stor opfordring til allerede få det i kalenderen nu og allerede at tilmelde jer. Den er også her, tilmeldingen heroppe. Ja, vi får besøg af nogle fantastiske gæstetalere, som vi også har haft forbi før. De er super hyggelige og så sjove. Så om ikke andet, så kom og få et godt grin. Og tilmeldingsinformationer ligger også her, eller hænger også herude i forhallen. Yep, så en kæmpe opfordring til at sætte den i kalenderen. Og så sker der noget rigtig spændende. Der sker det, at vi skal have frokost efter gudstjenesten. Yes! Der var nogen, der vågnede op. Og Fatima er i køkkenet, og der er rigeligt med mad, så bliv endelig hængende til frokost til rimelige priser. Og snak med nogen, som du måske ikke har snakket med før, eller bare gerne vil hygge dig med. Og sidst men ikke mindst, Odense Vineyard, vi er en frikirke, hvor vi er afhængige af de frivillige donationer og gaver, som vi får fra heldigvis rigtig mange, som er med til og gerne vil støtte op omkring det her med at bygge en utraditionel kirke, og så vi kan glæde vores omverden, fordi vi drømmer jo om at bare invitere flere og flere mennesker ind på den rejse, som vi er sammen om. Så hvis du har lyst til at være med til at bidrage økonomisk til det, så er du så hjertelig velkommen, og vi siger tak for hver en gave. Du kan både give et engangsbeløb på MobilePay, eller du kan også give en fast månedlig betaling, som der ligger noget information om hernede. Yes, det var det fra mig. Og gå over og få lidt vand og te i kopperne og kaffe og måske en enkelt halv croissant.
Og så er Benjamin klar her om en 7-8 minutter. Så vi ses. I was buried beneath my shame. Who could carry that kind of weight? It was my turn till I met you. I was breathing. All my failures I tried to hide. It was my turn, yeah. Till I made you call my name, and I ran out of that grave, out of the dark. Let's hear it. The loudest shout you've got in you. Give it to us. Come on.
Halløj alle sammen. Hvor er det godt at se jer. Jeg føler altid, at jeg er med i X-Factor, når den kommer. Jeg kan høre sådan en stemme, Benjamin, og sådan nogle døre, der gør sådan der, og så skal jeg synge en eller anden sang. Men det skal jeg nok lade være med, bare roligt. Som sagt, okay, næste gang så får I et eller andet Whitney Houston hit af mig. Jeg hedder Benjamin, som sagt, og jeg er en af præsterne her i kirken. Og når jeg ikke er det, så arbejder jeg som psykolog. Jeg arbejder med teenager, omsorgsvigtede teenager, anbragte teenager. Og hvor er det bare godt at se jer. Og jeg holder bare så meget af, jeg har bare lige lyst til at sige, jeg holder så meget af at være i kirke her og synge lovsang sammen med jer. Det er bare mega, mega dejligt. Så det er egentlig bare, det vil bare sige, at jeg er mega taknemmelig for, at jeg får lov til. Og jeg håber, I glæder jer lige så meget til sommerferien, som jeg gør. Jeg glæder mig rigtig meget. Det må være lige på trapperne. Og jeg har forberedt en tale til i dag, og da jeg sad og forberedte mig, der kom jeg til at tænke på, fordi der sådan, den skal handle om tre udfordringer, talen i dag. Tre udfordringer, vi møder, når vi gerne vil lære Jesus at kende. Og jeg kom til at tænke på først det her med eventyr, hvis jeg elsker at læse sådan folkeeventyr, og i folkeeventyr, det er altid sådan noget med prinsesser og drager og prinser og sådan noget. Og så prinserne, eller helten, eller hvem det nu kunne være, de skal altid, der er sådan en tretalsregel i folkeeventyr til jer, der har haft dansk. Kan I huske, der er en tre-regel. Alting skal være tre gange, så der er tre udfordringer, tre prinsesser, tre drager, tre ting, der skal gøres. Og jeg kom bare til at tænke på, jeg fik sådan et billede af sådan, at den her helt har tre udfordringer, at han skal slå eller løse, før at man når frem til skatten. Og det er nok ske lidt det, at vi skal snakke om i dag. Hvad er det for nogle tre udfordringer, vi skal løse for at komme tættere på Jesus? Og så den anden ting, det var måske ikke så meget et billede, jeg kom til at tænke på, men det var mere sådan en fornemmelse. Altså nogle gange, så når jeg sidde og forberede mig, så sidder jeg og har sådan en meget god idé om, hvad er det egentlig, vi skal snakke om i dag. Men i dag, der tror jeg sådan har tænkt, jeg tror faktisk også, at Gud han har noget til dig og til mig, som jeg ikke er klar over. Jeg tror, at der er nogle af de ting, jeg siger, som lander lidt forskelligt. Og jeg vil bare gerne invitere jer, ligesom vi gør hver søndag, det der med sådan, være åben over for, hvad er det egentlig Gud, han vil sige til mig i dag? For jeg tror ikke nødvendigvis, at jeg altid lige ved, hvad Gud han har at sige til dig. Så det vil jeg egentlig bare opfordre til. Ja, men vi skal snakke om de her tre udfordringer. Og det er de tre udfordringer, vi skal se i øjnene, og for at lære Jesus bedre at kende. Og for at se på de her, hvad de her tre udfordringer er, så skal vi tage et eksempel fra Bibelen, som vi jo er glade for her i kirken. Vi skal se en historie med en mand, der hedder Zakæus, som hvis du er vokset op i kirken, eller på en eller anden måde har haft kendskab til det, at så den her historie med Zakæus, der møder Jesus, det er sådan en rigtig sød børnehistorie tit, hvor man kan se en lille mand, der sidder oppe i et træ, og der er sådan søde kunstværker, og de har pænt tøj på og sådan noget. Så det er sådan en rigtig klassisk børnekirkehistorie. Men som altid med Bibelen, så når vi kigger lidt nærmere, så får vi øje på flere ting. Så det er det, vi skal i dag. Vi skal kigge nærmere på den her historie, og så skal vi finde ud af, hvad de tre udfordringer er. Og jeg kan godt spoil dem for jer nu. Jeg kan godt fortælle jer, hvad det er. De tre udfordringer, vi skal løse, er, hvis vi vil lære Jesus at kende, det er, vi skal klatre op i træet, vi skal komme over folkemængden, og, kan I huske den sidste? Kan jeg ikke? Er det ikke nogen, der vil hjælpe mig? Den sidste, det er, vi skal tage Jesus med hjem. Det er de tre udfordringer, vi skal, og jeg går ud fra, at det er nok. Skal vi ikke bare sige, det var det, og så fortsætte med lovsang? Nej, jeg skal nok uddybe lidt. Ja. Og så lad os kigge på det, og lad os kigge på vores bibeltekst. Den er fra Lukas, og der står sådan den her. Og Jesus kom ind i Jeriko og gik gennem byen. Der var en mand, der hed Zakæus. Han var overtolder, og han var rig. Han ville gerne se, hvem Jesus var, men kunne ikke få skaren, for han var lille af vækst. Det synes jeg er sådan en sød måde at sige, at han var lav på. Han var lille af vækst. Nå, men Zakæus, han var lille af vækst. Så løb han i forvejen og klatrede op i et morbærfintræ for at få ham at se, for han måtte komme den vej forbi. Da Jesus kom til stedet, så han op og sagde, Zakæus, skynd dig at komme ned. I dag skal jeg være gæst i dit hus. Så skyndte han sig ned og tog glad imod ham.
Men alle, som så det, gav ondt af sig og sagde, han er gået ind som gæst hos en syndig mand. Men Zakæus stod frem og sagde til Herren, se herre, halvdelen af, hvad jeg ejer, giver til de fattige, og hvis jeg har presset penge af nogen, giver jeg det firedobbelte tilbage. Da sagde Jesus om ham, i dag er der kommet frelse til dette hus, fordi også han er en Abrahams søn. For menneskesønnen er kommet for at opsøge og frelse de fortabte. Ja, så det var bibelteksten. Og hvis vi skal være som lære Jesus bedre at kende, og hvis vi skal følge Zakæus eksempel, så det første vi skal gøre, det er, vi skal klatre op i træet. Ja, så Zakæus, Jesus er hovedpersonen i hele Bibelen. Jo, men lige i den her lille afsnit, der stiller vi lidt fokus på Zakæus. Zakæus, hvor vi har ved, han er overtolder. Så det betyder, at Zakæus, han var jøde, og han var ansat af romerne til at indkræve skatter. Og endda var han sådan det, der hedder overtolder, så det var ikke bare sådan den der lille by, det var sådan et helt område, han indkrævede skatter for. Så han var en mand, der havde rigtig mange penge, og han var en mand, der havde rigtig meget magt. Men romerne, de var dybest set ligeglade med, hvor mange penge, at han indkrævede, bare de fik det, de skulle have. Det var sådan, det var de ligeglade med. Så det, at toldere gjorde, det var, de tog noget ekstra. Det er ligesom, hvis I forestiller jer, hvis nu skat, de tog nogle ekstra penge, bare til dem selv. Ikke som skulle bruges til noget, men bare sådan for at gøre en eller anden chef ind i Skattestyrelsen. Ja, han kunne købe en ekstra Tesla eller sådan noget. Så det var det, at Zakæus han gjorde. Og derfor var de her overtoldere kendt for at opkræve mere, end de skulle. Og derfor ekstremt upopulær. Så Zakæus i den her situation, han har to problemer. Det ene er, han var, hvad var det, de kaldte det, lille af vækst. Han er lav, så han kan ikke se over menneskemængden. Han står i det der publikum der, men han kan ikke se Jesus, fordi at de andre de er højere end ham. Men det andet problem, normalt ville det her ikke være et problem med, at han var lav. Fordi at han var rig, og han var velhavende, og han var respekteret, så han ville selvfølgelig få lov til at gå foran. Men Zakæus, han er ikke respekteret. Byen faktisk hader Zakæus. De hader ham, fordi han samarbejder med overmagten. Prøv at forestille dig en dansker, der samarbejder med tyskerne under 2. verdenskrig. Jeg tænkte også på, altså, prøv at komme på nogle andre eksempler i dag med krige og sådan noget, hvor, at den, altså, hvor man skulle samarbejde med overmagten. Det var det, at Zakæus han var. Han krævede for meget, og han tjente penge, ikke ved at lave noget hårdt arbejde selv, men ved at indkræve det for andres hårde arbejde. Så det her, den her situation, det er ikke bare sådan, at folk de hader ham. Det er faktisk også lidt farligt for Zakæus. Fordi at normalt, så vil folk i byen, de vil være alene med ham på et kontor. Og de kunne virkelig, virkelig hade ham. Men de kunne ikke gøre så meget ved det. Men i den her situation, der vil det være virkelig, virkelig let for Zakæus at blive stukket med en kniv eller et eller andet. Sådan, og man vil ikke vide, hvem det var i den her folkemængde. Så det er en farlig situation. Gerningsmanden vil hurtigt kunne slippe væk igen. Så derfor kan han ikke komme tæt på Jesus i byen. Så Zakæus han har en plan B. Han løber nemlig lidt ud af byen. Han er gennemskuet. Jesus han er her ikke. Han har ikke tænkt sig at sove i byen. Han har bare tænkt sig at passere gennem byen. Så han løber ud på den anden side af byen og finder sådan et morbærfint træ. Der er sådan et af dem der. Det er sådan et træ med store blade og meget sådan klatrevenligt træ. Og det er fuldstændig perfekt for at skjule sig. Så det er et rigtig, rigtig godt træ, hvis man er Zakæus. Nå. Og der er noget vigtigt at vide her. Der er nemlig to ting, at velansete mænd i Mellemøsten ikke gjorde. Og den ene ting er, man løber ikke. Hvis I før har hørt taler eller læser noget med den fortabte søn, der er sådan til sidst i den historie, der løber faren ud mod den yngste søn. Og det er totalt disrespektfuldt mod den kultur, man er i, fordi velansete mænd løber ikke på den her tid. Det er et meget traditionelt samfund. Jeg ved ikke helt, hvad de så gjorde. De glider vel, eller sådan noget. Grunden til, at man ikke løber, det er fordi, at man ikke... man må ikke se mænds ben. Jeg ved ikke, de må have haft enormt grimme ben. Men man må ikke vise sine ben. Så det er den ene ting, man ikke gør. Og det andet, man ikke gør, det er, man klatrer ikke i træer. Det gør man ikke. Og det er den samme grund, fordi man risikerer, at folk kan se ens ben. Og der er faktisk en ret sjov historie
med, at i 80'erne, der var der en amerikansk ambassadør, det er ham der til venstre. Og han skulle holde, den amerikanske ambassadør, han skulle holde en fest for sit personale. Og så ville han hænge nogle lys op i et træ og klatrede op i det der træ for at hænge de der lys op. Og så gik der lang tid, og så var han til møde med den egyptiske præsident, det er ham til højre. Og så sagde ham der, den egyptiske præsident, han sagde, jeg har hørt et rygte om dig. Jeg har hørt, at du på et tidspunkt klatrede i træer. Og selvom det var hans egen have, ikke? Du klatrede i træer, passer det virkelig? Gjorde du noget, der er så uanstændigt? Ikke også? Det var sådan, det var gået rygter om den her mand, der havde klatret i træer i sin egen have. Det gør man ikke, fordi at det er sådan noget, at børn gør. Det er ikke sådan noget, mænd gør. Det ville jo også være sådan i dag. Prøv at forestille jer, hvis Peter Rabeck Juhl, han klatrede op i træer og sådan. Prøv at forestille jer alle de memes, der ville blive lavet. Folk, der ville grine af ham. Prøv at se, borgmesteren, han klatrer i træer. Det er kun børn, der klatrer i træer. Og det her, det var en ekstrem traditionel kultur. Så det, at Zacchaeus, han klatrer i træer her, det viser, hvor desperat han er. Det viser, hvor isoleret han, og hvor hadet han har været. Fordi da Zacchaeus, han klatrer op i træet, så betaler han en helt enorm stor pris for at få lov til at se Jesus. Han giver afkald på sin værdighed. Han lod folk gøre grin med ham, så han kunne se Jesus. Han blev nødt til at se fjollet ud for at kunne se Jesus. Og sådan var det dengang, og sådan er det også nu. Og det er sådan lidt forskelligt, hvordan det ser ud i tid og kultur og sådan noget, hvordan det kan se ud. Men man kan ikke se Jesus, hvis ikke man er villig til at klatre op i et træ og se lidt fjollet ud for sig selv og for andre. Man bliver nødt til at sluge sin stolthed og give afkald på sin egen værdighed på en eller anden måde og se mærkeligt ud i folks øjne. Og jeg håber jo ikke. Jeg tror, jeg har sagt hej til mange af jer. Der er også nogle af jer, jeg lige har hilst på. Så jeg kender ikke din historie. Jeg håber ikke, at det er sådan, at hvis at du nu vil følge Jesus, at så hele din bydel vil samle sig ud for din dør og pege fingre af dig og grine af dig og hunde dig. Ligesom de gjorde med Zacchaeus der, ikke? Så sådan håber jeg ikke, det er for dig. Sådan er det heldigvis ikke for mig. Men jeg har oplevet det der med, at folk de synes, det er lidt mærkeligt, det der med, at man kommer i kirke. Og folk synes, det er lidt mærkeligt, det der med, at man tror på Jesus. For eksempel i den her uge, der var jeg på sådan en personalefest. Vi skulle tage bussen et sted hen og lave noget sjovt. Og så i bussen, der sidder jeg ved siden af en, og så fortæller jeg lidt om, hvad jeg skal i min sommerferie. Så siger jeg, så skal jeg på kirkelejr blandt andet. Det er den der sommercamp der, som virkelig kan anbefales. Og jeg kunne bare mærke, og det kan godt være, det er mig, der overtolker, men jeg følte det som om, at det sådan, den der samtale, den skulle hurtigt videre fra det der med det der kirkecamp. Jeg ved ikke. Har I haft sådan nogle oplevelser? Jeg har oplevet det på mange, mange, mange forskellige måder. Når jeg ligesom fortæller, at jeg er præst, eller jeg kommer i kirke om søndagen, eller sådan noget. Folk, de synes, det er mærkeligt. De synes, det er meget, meget mærkeligt. Og jeg tror, det er fordi, at vi lever i en kultur og en tid, hvor folk, de ser det lidt som sådan en lille smule primitivt, det der med at tro på Gud på en eller anden måde. Altså, børn, de vokser op, og de bliver ældre, og så på et tidspunkt, så stopper de med at tro på julemanden. Men der er stadigvæk nogen, der tror på Gud. Ikke også? Har I hørt sådan noget i den stil? Ikke også? Jeg tror, det ligger sådan lidt, også selvom folk ikke siger det livet. Så hvad kan vi så sige til det? Det første, vi kan sige, det er, at Jesus han siger faktisk, du skal blive ligesom børn, hvis du vil have lært mig at kende. Du skal blive ligesom et barn, hvis du vil lære mig at kende. Du kan faktisk ikke lære mig at kende, hvis ikke du bliver ligesom et barn. Og med det mener Gud, det der med at være ligesom et barn, det er som at være åben, være tillidsfuld. Så det er faktisk meningen, man skal være en lille smule barnlig, hvis man gerne vil lære Jesus at kende. Og for det andet, så kan man sige, hvis at du og jeg er villige til at klatre op i det træ der, så er vi i virkelig, virkelig, virkelig godt selskab deroppe, for der sidder mange kloge mennesker oppe i det træ allerede. Filosoffer, videnskabsmænd, virkelig kloge mennesker, der har, der tror på Gud gennem historien og også nu. Så det er ikke fordi, at vi er barnlige eller uintelligente, hvis vi tror på Gud. Men vi vil ikke virke sådan. Vi vil ikke virke barnlige. Vi vil ikke virke uintelligente, så derfor klatrer vi ikke op i træet. Og som sagt, jeg har ikke snakket med jer alle sammen,
Men jeg føler, her i kirken har vi en ret god blanding af folk, der måske aldrig har været i kirke, der måske lige er begyndt at snuse lidt til det der med, hvem Jesus er. Og så har vi folk, der har været kristne hele livet, og vi har også mennesker, der er kommet i kirke, og så egentlig stoppet og været væk fra det på en periode, og nu kommer igen. Ja. Og så jeg ved ikke, hvad din historie er. Måske er du blevet slæbt hertil af en eller anden kollega eller ven eller sådan noget. Men uanset hvor du er i din tro, så er det første budskab til dig i dag, at hvis du og jeg gerne vil lære Jesus at kende, så skal vi klatre op i det træ der. Vi skal være klar til at se lidt fjollet og lidt barnlig ud i andres øjne. Men det er det hele værd. Det er det hele værd, fordi når man først har oplevet Jesu kærlighed, og de eventyr, han vil invitere dig med på, så vil du ikke leve uden. Så det er det første pointe i dag, det er, at vi skal klatre op i træet. Den anden pointe, det er, at vi skal komme over folkemængden. Jeg ved ikke helt, hvordan, men det kan godt være, det lyder bedre på engelsk. Get over the crowd, ikke? Ja. Så Zacchaeus her, han er totalt desperat efter, han må høre, hvad Jesus han har at sige. Så han klatrer op i træet. Og det, der er sjovt, det er, at den største ting, der holder ham fra at se Jesus, det er folkemængden. Det er folk i byen, de vil ikke lade ham se Jesus, de vil ikke lade ham komme foran, ikke også? Og det her, det er ikke bare hvilken som helst, folkemængde. Det er en total modbydelig, ubehagelig, væmmelig, moraliserende folkemængde, der ser ned på Zacchaeus og siger, se den synder der, se ham der, han er snyder, og han er, kalder sig ikke, alle mulige grimme ting, jeg ikke må sige her. Og jeg ved ikke, om I lagde mærke til det, men Jesus han ved, hvad Zacchaeus hedder. De har ikke hilst på hinanden, men Jesus han siger, Zacchaeus. Og det var en bibelkommentar, der gjorde opmærksom på, at den eneste måde, at Jesus han har kendt det navn på, det er fordi, at folk har stået og råbt af ham. Folk har stået og råbt af Zacchaeus. Der har været totalt kor af ham. De har hadet ham i forvejen, og nu sidder han op i det der træ der. Og han bliver råbt af, og han bliver peget finger af. Så det første problem, når vi gerne vil lære Jesus at kende, det er, at man er for stolt. Vi har ikke lyst til at kravle op i det der træ der. Men det andet problem, det er selvretfærdige, hykleriske, religiøse mennesker, der fordømmer andre, holder os fra at se Jesus. Vi kan ikke se forbi, at der er så mange mennesker, der kalder sig kristne, og de der kristne der, de ser ned på andre, de dømmer andre, de kalder altså dem syndere, og vi de rigtige, og sig selv, så gør de virkelig kritisable ting, ikke også? Det er ikke noget nyt, det er noget, der har eksisteret altid, der har altid været sådan nogle mennesker, sådan historisk, og det er også, det er der eksisteret i al den tid, der hedder kirke, så er der mennesker, der kalder sig kristne, der gør ikke særlig kristne ting, ikke? Ja. Og jeg har selv oplevet at have rigtig gode venner, der er vokset op i kirke og blevet totalt desillusioneret. Det sagde hun. Ja, men I kender det. Man har mistet modet. Man har mistet modet. Man mister. Man ser på de der mennesker og tænker, sådan er kirke ikke. Og så mister de troen. Og det er bare super hårdt at være vidne til. Men jeg tror, at deres argument det er, hvis Bibelen er sand, så kunne den ikke producere kirker, eller den kunne ikke producere mennesker, som de her mærkelige mennesker. Men de eksisterer. Så derfor passer Bibelen ikke. Det tror jeg er sådan et tankegang bag, hvis det er helt sådan et instinktivt argument, ikke også? Og jeg har faktisk selv været i en periode her i det her sidste år, hvor jeg virkelig har kigget på mange sådan kirkeskandaler og kirke, altså ting, der sker i vores kirke, altså ikke vores kirke, men sådan stort kirke-K, hele verdenskirken, ikke også? Med mennesker, jeg har set op til, som har gjort og sagt virkelig kritisable ting, og det er alle mulige forskellige ting, men det er bare enormt sådan, jeg bliver enormt opgivende, jeg bliver enormt ked af det, jeg bliver enormt trist, jeg bliver vred. Men du og jeg har brug for at gøre ligesom Zacchaeus. Hvad gjorde Zacchaeus? Det var ikke sådan, at Zacchaeus han fandt en måde at se Jesus imellem alle de her mennesker. Nej, Zacchaeus han skiftede perspektiv. Der har vi sådan en af de der hyggelige børnetegninger der. Han skiftede perspektiv. Han klatrede op, så han kunne se Jesus over de andre mennesker. Ikke også? Den eneste måde at komme over alt det her hykleri og al den her fordømmelse, det er at gøre ligesom Zacchaeus og se, hvem Jesus er. Og ikke at se det gennem andre mennesker, eller hvad de gør eller siger.
Og så spørgsmålet så, hvordan gør man det? Hvordan skifter man det perspektiv? Og der er det, man bliver nødt til at læse sin Bibel. Der er simpelthen ikke nogen vej udenom. Man bliver nødt til at læse sin Bibel, og faktisk læse, hvad Jesus han gjorde, og hvad Jesus han sagde. Og hvis du gør det, så vil du se, at Jesus han var lige så frustreret og vred over de her religiøse, som dig og mig. Det er på hver eneste side. For eksempel så snakkede Jesus med prostituerede, han snakkede med toller, og når han snakkede med dem, snakkede han meget blidt, meget empatisk. Det eneste tidspunkt, at Jesus han blev rigtig tordende og vred, det var, når han snakkede med religiøse mennesker. Mennesker, der vidste bedre, farisæere og sådan noget. Ikke også? Også hvis I læser bjergprædikenen, som er i Bibelen, og virkelig vigtigt stykke af Jesus, han fortæller om, at der, hele pointen med bjergprædikenen, det er, at Jesus han siger, de religiøse mennesker, de siger, I skal bede på den her måde. Jeg siger, I skal bede på den her måde. De religiøse mennesker, de siger, I skal give på den her måde. Jeg siger, I skal give på den her måde. Så Jesus, han var totalt imod de her religiøse fordømmende mennesker. Og jeg er præst i kirke, og jeg elsker kirke, jeg elsker jer. Og Jesus ønsker, at du skal komme i kirke. Det er ikke muligt at være kristen bare selv, helt alene i sin egen lille ø. Så der er ikke nogen vej udenom. Men hvis du vil lære Jesus selv at kende, hvis du vil sikre dig mod at blive kynisk, så bliver du nødt til at lære Jesus selv at kende. Der er simpelthen ikke nogen vej udenom. Ja, og det bringer mig til det tredje og sidste punkt, og det er, vi skal tage Jesus med hjem. Okay, så Jesus han står der i menneskemængden, og folk de råber af Zakæus, der sidder i træet, og de forventer, at Jesus han vil tage deres side, som de undertrykte side. Og en kommentator, der hedder Kenneth Bailey, han siger, det at de forventede, han ville sige Jesus, det var sådan noget i retning af det her. Og nu prøver jeg at sige det med min mørkeste, ondeste Jesus-stemme. Du har forrådt dit land og din Gud. Dette samfunds had til dig er fuldt ud berettiget. Du skal sige dit job op. Omvend dig. Rejse til Jerusalem for ceremoniel renselse. Vend tilbage til Jeriko og stræbe efter at overholde loven. Hvis du er villig til at gøre disse ting, så vil jeg på min næste rejse til Jeriko gå ind i dit nyligt rensede hus og give mine lykønskninger. Så det er jo det, han forestiller sig, at han vil sige. Og så vil han sige, hvis Jesus havde sagt det, ville folk have klappet og hujet. Ja, Jesus, du har ret. Det passer ham der, Zakæus, han er et rigtig... Ja, det vil jeg ikke sige. Indsæt ord der. Mange klapsalver og sådan noget. Men i stedet for, så gør Jesus noget andet. Jesus, han siger, jeg inviterer mig selv på middag hjemme ved dig, Zakæus. Ikke også? Og normalt, når man får fine gæster i en by, så møder man dem uden for byen, og så har man i forvejen aftalt, hvem er det, der skal hjem til den mest, hvem er det, der har det bedste hus, den bedste mad, vi inviterer. Så Jesus, du må komme herned, her hjem til den her bedste person i byen, ikke også? Og som sagt, alt tyder på, at Jesus han ikke havde planer om at skulle blive i Jeriko. Han passerede bare igennem, men han stopper op, og så bryder han den her forventning med at selv invitere sig på middag, ikke også? Så fuldstændig uhørt at invitere sig selv på middag. Men det er endnu mere uhørt, at Jesus han inviterer sig selv på middag hos Zakæus. Fordi ved at sidde sammen med ham og spise sammen med ham, sidde i hans stol, sove i hans seng, så vil Jesus i folks øjne blive uren. Og de siger det også, de siger, du inviterer dig hjem til en, og du bliver uren. Han er uren, Zakæus han er uren. Så man ikke er i tvivl, så siger de det. Fordi at det her med at sove hjemme ved folk og spise sammen, det var at invitere dem ind i deres liv. Det lange aftensmåltid, det var hjertet i folks hjem og i folks liv. Man tændte lys, man spiste sammen, der var ikke noget at lave bagefter. Jesus han inviterer sig selv hjem for at være en del og blive en del af Zakæus liv. Så det her, det er pointen. Jesus han venter ikke på, at du inviterer ham hjem. Jesus vil invitere dig, vil invitere sig selv hjem til dig. Jesus, du skal bare tage Jesus med hjem. Jesus venter ikke på, at Zakæus han er perfekt. Han siger ikke de der ting der. Jesus venter ikke på, at Zakæus han er perfekt. Han inviterer sig selv hjem. Hvis vi vil lære Jesus at kende, skal vi bare tage Jesus med hjem.
Og det betyder, at det faktisk ikke er nok at komme i kirke en gang om ugen. Selvom jeg vil ønske måske nogle gange, at det var. Som en kendt filosof, nej det er mig selv, har sagt. Man bliver ikke en bil af at stå i en garage. Og på samme måde, så er det ikke som, man automatisk bliver en kristen af at være i en kirkerum. Du bliver nødt til at tage Jesus med hjem. Og der findes nemlig rigtig mange mennesker, der kommer i kirker uden at kende Jesus. Men Jesus, han vil en virkelig relation med dig. Uanset hvor du er i dit liv, og uanset hvad du tror på, at så vil Jesus i dag gerne invitere dig og mig hjem til os. For at være sammen med ham, for at spise sammen. Og I lægger mærke til, Zacchaeus, han omvender sig fuldstændig. Han skifter fuldstændig personlighed for det, han havde bare før. Han forpligter sig til at betale tilbage mere end det, han har taget, og meget mere end han kan betale tilbage også. Det vil jeg ikke komme ind på her. Men hvad sker der her? Jesus, han siger, at der er kommet frelse til det her hus. Ikke også? Så det betyder, Jesus inviterer sig selv på middag, og Zacchaeus, han accepterer den kærlighed, at Jesus viser ham. Og hvis du og jeg vil acceptere Jesus middagsinvitation, så vil vores liv også på samme måde blive vendt på hovedet. Hvis vi tør tage Jesus med hjem til os. Så det er de tre råd. Det er, vi skal klatre op i træet. De tre udfordringer. Vi skal klatre op i træet. Vi skal komme over folkemængden. Og vi skal tage Jesus med hjem. Det er de tre. Og så tænkte jeg bare til sidst sådan lidt praktisk. Hvordan er det, vi tager Jesus med hjem? Og jeg kan jo kun sige, at det ser forskelligt ud for alle mennesker. Men jeg prøver at bruge tid med Jesus i min hverdag på alle mulige måder. Jeg beder også om aftenen. Det er en rigtig god ting, jeg er glad for. Det der med at bede aftenbøn og sige tak og bede for de ting, der har været svært. Jeg læser i min bibel. Jeg lytter til lovsangsmusik. Det er nogle ting, jeg føler bringer mig tættere på Gud. Jeg læser lidt teologi. Jeg hører podcast. Jeg prøver at være tæt med Gud på forskellige måder. Og så prøver jeg at være åben for Jesus og lytte til, hvad han har at sige i mit liv. Lad ham overraske mig. Hvis Jesus han altid er enig med dig, så er det ikke sikkert, at det er Jesus, at du lytter til. Nogle gange så siger Jesus også nogle ting, du ikke altid er helt enig i. Og så, jeg har også sådan en her, jeg har på, og det er ikke fordi, at altså, det er egentlig bare til inspiration. Det er noget, jeg er blevet glad for. Det er sådan, det hedder en Kristuskrans. Men det er sådan en lille bønnearmbånd, og så er der en lille perle, og så kan man sådan bede for forskellige ting. Så der er nogle perler, som kun jeg ved, men der er også en her, den her guldperle. Det er sådan en, den hedder vist nok gudsperlen. Det er der, hvor jeg siger tak til Gud og priser ham og sådan noget. Og så vil hver perle have lidt. Og den har jeg på, så jeg har altid Jesus med. Og det er ikke, fordi det skal være det, men prøv at finde nogle måder, hvor du kan invitere Jesus med hjem i dit liv. Ikke bare om søndagen, men hver dag. Fordi vi... Hvad? Ellers kan man google det. Jeg ved godt, det er et dårligt billede, men hvis man googler Kristuskrans, hvis man gerne vil kigge på det, ellers så ved jeg mig, og jeg ved også du, Kristus, du har lidt, vi ved, hvad det er. Vi må endelig sige til, hvis der er noget. Ja, for det er nemlig brug for at lære Jesus bedre at kende, og det kan man, hvis at man klatrer op i træet, hvis at man kommer over folkemængden, og hvis man inviterer Jesus med hjem. Okay, lad os rejse os op. Og så lige om et øjeblik, der er der lovsang, og jeg kan se, at tiden den er løbet lidt, så det kan godt være, at vi lige bliver 5-10 minutter forsinket. Hvis du skal noget andet, så bare smut. Lige så stille og roligt, det var godt at se dig. Og der er også gudstjeneste igen næste søndag. Men hvis du har lyst til at blive hængende lidt, så er der lidt lovsang lige om lidt. Og jeg vil egentlig bare starte med at bede for os her. Og vi er forskellige steder i vores liv, så det kan være, at det er den ene udfordring, der fylder mere for dig, end en anden udfordring. Det kan være, det her med at være stolt og ikke have lyst til at klatre op i træet, eller det kan være det her med, at man bare er så frustreret og træt af at se folk, der kalder sig kristne, der gør alle mulige ting. Eller det kan være det her med bare sådan at få Jesus med hjem i sit liv, i sin hverdag. Så jeg vil gerne bede for dig og for mig, at vi må lære at tage de her udfordringer op i vores liv. Så det vil jeg bare lige gøre til at starte med. Så Jesus... Jeg takker dig bare, fordi vi får lov til at være kirkefamilie sammen her, fordi vi får lov til at dele ting sammen, og fordi vi får lov til at hjælpe hinanden med de her udfordringer. Og jeg beder for dem, der på forskellige måder har svært ved en af de her tre ting, jeg har snakket om, er for os, at jeg beder om, at du må lære os at løse de udfordringer. Fordi at det er dig, der starter med at invitere sig selv hjem til middag. Det er ikke os, der sådan skal præstere noget, vi skal ikke vente på, at vi er perfekte. Du gør arbejdet for os, Jesus.
Så det beder jeg om. Og jeg beder særligt for dem, der er her, og måske for første gang tænker, jeg har lyst til at have den her Jesus-person endnu tættere på i mit liv. Kom med din ånd og velsign dem i deres liv. Kom, Jesus. Amen. Og så har jeg også bare lyst til at bede for, altså lige om lidt, så stiller vi os over her. Så hvis der er noget, du gerne vil have bedt for, så kom over. Og vi har, der er fortrolighed, så man må gerne sige det, der fylder, uden det kommer videre. Men jeg har særligt lyst til at bede for dem af os her, der på en eller anden måde står midt i en krise, på en eller anden måde. Og det kan være forskellige ting. Jeg ved ikke, om I er klar over det, men der er faktisk ret mange her i kirken, der har været syge, eller har kæmpet med forskellige ting i deres liv på det sidste stykke tid. Også, så det har jeg egentlig bare lyst til at bede for. Det er ikke noget, altså, det er ikke fordi, der er noget farligt ved det. Vi er kirkefamilie sammen, og vi kan dele det. Jeg har bare lige lyst til at bede for alle dem, der har haft sygdom tæt på, dem, der har brug for helbredelse, dem, der har følt sig ensomme. Lad os bare dele det sammen, og så vil der være nogle lovsange bagefter. Så jeg vil lige bede. Så Jesus, jeg beder bare for dem af os her nu i dag, der på en eller anden måde står midt i en eller anden krise. Det kan være noget sygdom, det kan være noget psykisk på en eller anden måde. Det kan være folk, der er tæt på os, der lider og tænker på, at vi er pårørende til noget. Det kan være, at vi selv er ramt. Og sådan kan vi alle sammen stå i forskellige ting. Og Jesus, kom med din ånd. Vi lægger det bare i dine stærke hænder. Kom med din ånd og velsign os og helbred os. Jeg beder om, at du må give os al den hvile og den helbredelse, vi har brug for i vores liv, Jesus. Amen. Okay. Så lige et par minutters lovsang. Hvis I har lyst til at bede, så er det herover, og ellers så bliver det hængende bagefter, så er der frokost. Med hvor jeg er, kender
tak, at du kendes ved mig. Tak, at jeg må være dit barn, afhængig af min far. Tak, at jeg må kende dig. Tak, at du kendes ved mig. Tak, at jeg må være dit barn, afhængig af min far. Oh, oh, oh. Tak, at jeg må kende dig. Tak, at du kendes ved mig. Of your love, I find peace, makes me whole. 'Cause I love your I love you, Jesus.
Tusind tak til jer alle sammen for at være med her i dag. Og lige om lidt, så hvis du har lyst til at blive hængende, så er der frokost, der bliver stillet bord op herover. Og ellers så tror jeg, vi alle sammen måske kan tage den her opfordring med til at tage Jesus med hjem på den ene eller den anden måde. Jeg tænkte også bare lige på, synes jeg i dag, vi har snakket lidt om med det her med, at jamen, hvis der er nogle ting, som du går og tænker, jamen hvordan er det lige, hvordan skulle jeg starte med at bede, eller hvordan skulle jeg starte med at læse i Bibelen? Eller sådan. Jeg synes, at et eller andet sted, vi i dag faktisk har snakket lidt om, jamen, kom og snak med nogle andre om det, hvis det er, der er noget, du går og bøvler lidt med. Husk, at vi har hinanden, og husk at bruge hinanden. Det er det, vi er her for. Så rigtig hjertelig tak for i dag, og vi ses næste gang til den sidste gudstjeneste inden sommerferien. Og have en rigtig god uge. Hej. Hej.